fars matson Olga. Det her er min lillebror Flæskesvær Junior. Det er min mor frøken Fedtbjerg. Og det her er min far Diabetistan. Smatson Olga. Olga og hendes familie skal ud og drukne. Diabetistan har speeders på. Skynd dig nu, dit fæl svin i fryse. Og så hold du jeres kæft, børn. Gener de her meget klamme baby nu. Nu er det kraftedeme også din skyld, hvis jeg dør af iltmangel. Hvad fanden laver du? Jeg kan godt selv. Pjat med dig. Nu starter vi lige med Jan Foer gang i gårdflæske. Du holder lige kæft, og så prøver du skulle kraftedeme have bortadopteret det barn for længst. Ved du hvad, jeg er ligeglad. Ja, det var godt flæske, men lad lige være sprøjt for helvede. Nu kommer de 3 hjerneskade kaniner og tørner de fæsvin. For satan, hvad laver I her? Ja, vi er jo nok ude at svømme din blindso. Ja, vi kom i tanke om at have blærebetændelse. Nå, det er lige mor i. I det mindste er det ikke hæmorie. Hold kæft, jeg har dårlig kondi, mand. Lige film. Hold den, så man kan se hele skærmen. Smatson Olga. Er nu sikker på bilen, der også er halv 4? Hold nu bare kæft og tag det tag ned. Men altså, jeg er skidt, hvis jeg rører i grøften, fordi jeg har faktisk tabt mig 25 gram. Kan vi ikke lige gå forbi McDonald's? Jo, men blodtryk, det kan alligevel ikke blive højere, så vi gør det sgu bare. Kan man se mig nu? Hvad fanden er du nu galt? Ja, det var det, jeg sagde. Vi får ferie alle sammen. Hvad fanden mener du med ved? Hvem var det, der knavlede en hel pakke snøfle i går? Det skulle da det samme Olga for mig i madpakke. Ja, 4 fæsvin i en bil. Det går aldrig godt. Du er da ved at komme op på de 4-cifrede tal på vægten. Og så hold da din kæft. Nu kan jeg så også gerne have min vægttest i vægten. Så kan du ikke skynde dig med at reparere? Axel, hold den i. Det kan jeg bare bruge den lige blå fremme bil, mens jeg reparerer jeres. Tak for lån, din køler. Den der mobil i. Hvad fanden skal den snap og bruges til den hele? Prøv, vi skulle lige den blå. Ej, jeg giver kraftigt med kød til sig nu.